Halløj og velkommen til den her video. Lysvær only, det er nok... Ikke lysvær only, Star Wars only. Så det er både lysvær og så den der dumme drone. Jeg kan ikke snakke. Jeg tildøfter lige af games. Den der blast gun der. Så den må vi kun bruge. Og vi starter med noget squats sammen med Jesper og Saki. Og så gik Jesper, og så blev det noget duo med Saki. Og det var skuft, fordi det var sådan, at vi skulle lande, og så pickaxe de der robotter. Stormtroopers hedder det vel. På de der crash sites, og så få sådan nogle våben, og ja, det, ja, I får se, det var skuft, og det var ikke godt, men ja, I får nogle klip til det alligevel. Ja. Inden vi går med videoen, så vil jeg godt lige spørge jer om I ikke lige har lyst til at subscribe på kanalen, hvis I ser mere regelmæssigt. Jeg mangler ca. 500-600 subscribers for at ramme 15.000, og det kunne jeg virkelig godt tænke mig at gøre en året om. Så hvis du ser med regelmæssigt og ikke er subscribet, så gør det lige. Så vil jeg sætte kæmpe stor pris på det. Og så skal han like videoen. Det vil jeg også sætte stor pris på. Nå, lad os komme i gang. Jeg har Lilla. Men kan vi så ikke køre ham? Skal vi køre ham uden... Skal han have det der dumme gear på? Så ser han er mere sådan... Jeg ved godt, at han er kæmpe, men altså... Ser han ikke mere sådan Star Wars-agtig ud så? Jo, det gør han ikke. Vil du være grøn eller rød, Jesper? Grøn eller rød? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er det mest rød. Det må det nok være. Jeg er grøn. Hvad hedder det skin? Det hedder Omega. Burde jeg have? Ja, det burde du. Så er det fra sæson 4? Ja. Er det sæson 4? Ja. Så er det ikke på den der. Oh my god. Altså, det var ligesom en god idé. Jamen, jeg kan tage, det ved jeg ikke, den. Hvad, må vi kun bruge de nye ting, eller hvad? Eller hvad leger vi bare med sådan generelt? Hvad er ideen? Jeg tænker kun kills med det der, enten nye gun eller det der lysvær. Okay. Man må godt lande på et våben og bruge den til at nakke de der stormtroopers med, og man ikke skal ud og fjender med dem. Ikke skyld. Okay, men det var bare okay. Nope. Okay. Ja, der boys. Ej, det passer min marker. Der er for... Nå, okay. Oh my god. Okay, du hjælper lige med PK. Du går først, du skader dem alle sammen med sejleren. Der er også fire af dem, sejleren, du tager også lige en. Ja, ej, vi skal ikke lande på den samme, er det ikke bedre? Nej, vi lander på hver vores. Au. Den skader kun 20, den her. Shit! Ej. Ah, det er en dårlig start. Det er en dårlig start. Ja, derfor jeg sagde, at vi skulle lande på en hver, jo. Ja. Altså, ja. Der er det, jeg lige... Sign on, det der, det er ikke opkik. Der er det, jeg lige... Sign on, det du har gang i, det her. Så er det kønne, han lige redder holdet her. Nej, Har du en godt kønne? Ja, men han har jo taget... Kan du også eventuelt redde mig? Lad være med! Nej, kønne! Jeg kan sgu da ikke nå, han er jo stukket af. Jeg er lige ved at risse Jesper. So sad. Jeg har en gun til dig, Jesper. Værsgo. Okay. Nej, så er den! Nej. Skudder. Bitch. Jamen, må man godt kaste med de der snibbolde? Det må man godt. Ja, men man må ikke skade med dem. Jo. Jeg tænker, du må godt altså kaste. Jamen, det er ikke så OP alligevel, jo. Kønne. Okay. Er du ved at bryde vores regler her? Undskyld. Så må du gå ind og lave din egen dumme snibbolde og challenge. Det er jo bare fordi, de er nye, så tænker jeg, så er det jo stadig sjovt, ikke? Skal du risses, eller skal du ikke risses? Jeg vil faktisk rigtig gerne risses. Okay. Og der er lysvær. Der står der bare sådan en box nemme. Der er sådan en anden box, hvis der du har den i din inventory, prøv at kaste med dem, mens der du har den på. Ja. Og så skifter til dit våben og stadig holder den inde, så tror du godt, at du kan skyde, mens du har den på. Prøv at tænke, hvor mange box der egentlig stadig er, så man bare finder ud af det. Bare rolig, Jesper. Det er early access. Yep. Så det er okay. Hvor det der, jeg ved ikke, om man gør 150, gør sådan det sidste slag, ja, det sidste slag, det gør 150. Det er derfor, jeg blev unshotet i går, så. Det var bare super. Ja, der er lysfør. Oh, det er helle for det lilla. Nu. Så kan du få det grimme røde. Jeg tager... Det var det grønt, da jeg fik det. Jeg har fået det lilla af. Jeg er glad. Han er ramt. Ja, 60 ham der. GTN kørende. GTN. Gør det ved ham. Gør det ved dem. Nej, det rammer ikke det her. Nej, så rammer det ikke. Prøv at se det. Hvor er dit kort? Det der. Nej. Han er low. Han er nok. Det er sgu. En mere. Sing ham. Han er død. Der er flere. Jeg har 1 HP. Blok. Kunne du? Kunne du blok? Ja, det føler rigtigt. Kunne du blok? For helvede blok. Ja, men han. Ellers god damage. På den samme. Det er meget fedt, at de ikke skyder af, når man er knocket. Det er dejligt. Ja, det er rigtigt. Også været toxic. Bare noget ilddanset på dig. Jeg bliver laseret i jo. Sådan der, nice.
Så skal... Så skal du lige... Nej! Det er så heldigt! Nej, Jesper! Jesper! Det er dig, der har våben. Det er jo ikke... Ja, de skyder på fedt. Det synes jeg ikke er fedt. Du har ham, Kønne. Nej! Han har ramt sådan! Jesper, du skal længere hen, så han kan ramme dig. I skal tættere på, drenge. Og vi kan selvfølgelig bare løbe hen til dig, jo. Ja, yeah. det er også en plan. Fordi det er god. Det er kravle. Hvor det rammer. Og der. Der har været brys. Wait, der er folk med mig. Det skulle det ikke være. Wait, der er helt... Hvad fanden laver han her? Er han deroppe i tårnet? Ja, jeg tror det var dig, der kom op til mig. Ja. Nej. Jeg går lidt ned. Det kan jeg godt se. Ja, og Bloom virker bare ikke på den her. Nugget. Der er en ramme 60. Død. Nøj. Var det worth it? Bitches. Det tror jeg, de synes. Ja, det tror jeg også. 100%. Det er endnu en gang, da det bare er kæmpe running simulator, det her. Ja. Jeg har nogle snimmer til, hvis det er. Stormfight, ja. Endnu en gang. Ja, der er to mand. Ja, hvis Bloom virker på den her, den ene han skal alle ham bagpå. Ja, ham kan jeg bare ikke ramme. Nej, jeg ramte ikke. Jeg ramte et skud, og han skadede 200 på mig, så det er jo sjovt. Der er de bare lige kunne få zone 1G. Ja. Og Blumen på dem, der kunne være bare lige en lille bitte skud. Hvad sker der for, at vi ikke rammer ham der i båden? Jeg ramte et skud. Okay, han går efter mig. Tak. Jeg tager ikke våben. Er der skud? Der er en anden her. Der er en der. Wait. Jeg gemmer mig lige. Hvor er den? Hvor er den? Raise the banner. Ja. Var der ikke nok med Bloom? Oh, wow, og du rammer det der ikke. Dommer. Ah, okay. Ja, men altså, det er jo fedt. Han er virkelig snit. Det føles som om, vi spiller så forskellige spil, når der er Bloom her. Sådan. Han vender nok også. Hold op. Rammer to. One shot. Han er en guldskar. Der er en guldskar, skide godt. Nå, okay, det går med de fik det. Han er crack. Han er lidt. han kommer med lysfærd til hele banden, du. Det er tredje kill, jeg får, og jeg rammer et skud på mig alle sammen. Hvor er det fra? Tak i. Jeg har. Det er Jesper, når man er. Nå, det her er lidt om, at jeg hader ikke lige den røde. Okay. Sådan der. Der kommer Jesper i øjnene fra dig. Kom, heller det end jeg kan ikke lide den røde, så det er fint. Wow, okay. Men grim. Jeg har fundet ud af, hvor han fandt dem der, og så kommer jeg med min egen lysfærd. Hvad hedder den røde? Wow, du kender ikke engang dit yndlingslysfærd. Ja. Nej, jeg kan huske. Nej, men den har sådan en dobbeltnavn, og det har det røde også. Alligevel. Ja. Og jeg ved, at... Så tager jeg det lille af. Nej! Ja, han tager ikke det lille af, han skøjer det videre. Skide godt. Tak, jeg har 1 HP. Jeg ved. Ja, jeg bokker. Der er noget, og der bliver søde. Han er nok her. Hvad er det værd? Han er ramt på skjold. Han er nok. Nice. Også en herfra. Også en ovenpå. Han skal bare dø. Go. Nej, så tager busken. No, det gør du ikke, det der busk. Hvad så? Din skammer den tog min snibbold, så jeg ikke fik den, og så nu blev zonen. Oh shit. Dem oppe står skyder. Hvor er det egentlig her? What the fuck? Okay, han won. Ja, nice. Au. Fing ham. Hold op, der var mig, de gik efter. Ja, hvis Blumen var virkelig på den her, jeg kunne være rigtig lækker. Det er all you. En døde. En tilbage. Og det er sejleren. Nej, han løber ikke med ham. I fødderne. Jamen, Blumen kunne virke. Det kunne være skide godt. Nej, nu er der en anden, der kommer og tager våbnet. Skønne vi er døde. Fokus. Han er ramt. Han er low. Han er 1 HP, han er knocked. Nice. Jeg tror, vi er good. Den lille bitch. Skal vi lige have Jesper. Og han stod, okay, skyld. Nah, fuck. Ja, jeg har ikke noget. Hey, var det fedt, man autopicker på folk. Ja. Hey. Jeg fik kortet. Og så det Neo Dodge. Skyld godt. Kan du med her? Jamen, nej. Altså. Er det ham igen? Der er no way. Jeg tror, det er ham igen. Nej, det var lidt andet skin, tror jeg. Så kommer han jo med shotgun og det hele. Jamen, du har ham. Men hvis du kunne ramme, så kunne det godt være. Du har ham, cutter! Ja, nu er han slidt. Ja. Sådan. Easy clap.
Var det worth it? Jeg tror, du har. Det var i hvert fald en stor sniper, ligesom ham den anden havde. Yes! I am alive! Ej! Der er ikke nogen fisk. Nej! Der er ikke nogen fisk. Ej, det er løgn. Have fun. Jeg tænker, vi bare går ud og dør, tænker jeg. Nej, kør da, vi er stormtroopers, okay. Vi kommer igennem det her. Okay. Kæft, det er sjovt at spille Fortnite. Jeg kan høre, at du er der i jorden. Nej. Yeah, storm fight. Der var en af de farmer dem. Ja. Nej. This is so sad. Ej, hvad fanden sker der? For real. Jeg har ikke nogen mats nu. Ej, jeg har skidt ham der. Ja. Hvis du ikke vinder den der kunde, så... Dodge og kick. Dårligt. Ja! For tjent! Sådan, han blev stejt. Vi har kæmpet så meget, og så kommer der... Så kommer Dribus Aurus nu og ødelægger hele håbet, men nej, hvor det fortjener, at han bliver sniped. Please, en eller anden, lige gør noget andet på ham. Det har jeg brug for i mit liv. Fri, du er nok også nice. Han er ved. Nej, det er lagen ved siden af. Han er low. Han er nok. Sådan. Jax on the river. Du har ikke skills. Jamen, det er det. Ui, der var den. Jeg blev laset. Lysvær der. Der er medkald her. Er der mere end en? Ja, der er en mere. Det er på mig. Det er Luffy. Der er en nok. Blokker. Jeg er nok en. Så gør det. Ej, hvor er det herovre. Bandies. Healing. Og de er dead. Sådan. De andre kommer ovenover. Ja, han er skaldet. Men han er shotgun. Oh. Nej. Cylon. Nej. Cylon. Ja. Jesper, jeg tror du skal til at sætte delay på din cleaner. Ja. På din stream. Og hvor blev den dame af? Det er den. Wow, det er forbi den. Du ser ikke så godt i dag. Nej, det gør jeg ikke. Oh my god. How you not dead? Hvordan er han ikke ude med? Jeg er ikke mad. En nok. Op, jeg kan ikke bygge her. Skyd dig. Jeg er nødt til at føle sammen. Jeg har hørt det lysvær der. Jeg skal føle sammen. Jeg skal have lysværet. Der er en, der... Jeg fik lysværet. Yeet! Nice. Det var det røde. Ej, det er det røde. Det gider jeg ikke have. Han er low. Du har ham. Knocked. Nice. En hen. Er lysværet med her? Er der flere? Er lysværet der? Han er død. Yeet. Kan du mærke, hvordan der var ikke nogen, der gider at have det, kønne? Ja. Det er dejligt, for så får jeg det altid. Hvad siger I hvad til? Det der, hvad jeg snakker om. Nå, det er... ikke nogen, der gider at have det, det er lidt folk stemme forkert, det var rigged. Alle folk lader det ligge ind i game. Okay. Det lille er det pænest. Okay. What the fuck? Ja. Ja, det kan vi godt. Men hvis der er en idiot, lander med en sniper igen, og holder os ude der, så boykotter vi den der. Så bliver den der boykottet. Nej, med det. Se her. Den er lige kunne godt, den er henderlægning. Det er godt, lige at ramme noget. Den op til kønne. Og en. Der er nogen i Steamy. Are you actually joking me? Jamen, jeg har sagt, vi boykotter den her. Jo, hernede er han. Ja. Han er derovre. Ja, jeg står i hovedet på ham her. Åh, han skadede lige under. Der kommer en løbende, men jeg tror, det er Jesper. Ej, det er rigtig, rigtig unlocko, det der foregår der. Der kommer en med et lysvær, gav mig 150. Ja, han er også her. Satan. Nu trapper den væk to. Nå, okay, jeg havde callet den. Den er boykottet. Den lander vi ikke med. Ja, fair nok. Den er blacklistet. Jeg kan gå med til det. Steam eller den går ikke. Vi er rigtig ægget, når vi har blacklistet dem alle sammen. Den, der virkede bedst, er næsten den ved Holly. Ja, det er den også. Bum! Yeah. Det gør han ikke. Nej. En gang til, mate.
Oh my god. Dø. Ja, yeah, okay. Skud så. Gabe! Jeg fanger ham! Jeg har trøst at spise en pakke skumbananer. Det lyder lidt kvalm. Ej, jeg kan pisse godt. Spot mig. Ikke spot mig med, det gør ingenting. Han spotter mig fucking... Det er det værste lort, det her. Han er død. Nej, de andre kommer også nu. Hvorfor er han ikke død her mere? Snak. Han er nok. Han har shotgun her mere. Han er bare skaldet. Åh, han er 1 HP. Knocket. Åh, oh, det har man en rocket launcher. Ja, det er det. Men så trykker jeg den flere skud. Jo. Nope. Så er det nu, vi har ham. Sanki, kunne du eventuelt holde kæft? Han er død. Der er en efter mig. Der er en her. Drenge, han er ikke på vores kutte. Wait, what? Shoot. Det var en dansker. Nej, kunne du helt kygge? Ja. Hvem fanden førstede dig? Ja, det gjorde ham der Stormtrooper. Nej, de førstede dig ikke. Ved du hvad? Jo, jeg tror, man skyder sig dig, så ramler mig. Nå! Hvor er det aim, mate? Ej, det er selvfølgelig også uheldigt, så. Så er det godt, jeg har det. Ingen stil i livet. Lo. Er det nogen eller en busk? Det er gået fra get in til nu sidder vi i en busk. Jamen der er nok nogen der skruer til den vej forbi. Ja ja. Hallo. Knocked. Nice. Åh blok. Hvor er Trapper? Men hvor er den henne? Han må i ryggen af sniper. Nej, jeg fandt Trappen. Fucking el, mand. Ej, for helvede, kønne. Ja, jeg har faktisk lige glemt, den var der. Og så... Ja. Hvis man kaster en stemmand om på en dame. Yeah. Se lige herinde en luksustest igen. Very nice. Han knocked. Han fik det der nice. Delay der. Big nice. Han er skaldet. Han er low. 1 HP. Der er en op på bakken, der skyder. Fuck, jeg måske død her. Den ene har 1 HP. Det er ikke ham. Der er en bagved. Åh, han har ramt meget. Ja, jeg tror, vi skal kaste ham og raise ham, og han skal ikke gå for droppet. Måske. Ja. Yeah. Nej. Hvorfor gør den det? Ikke mere. Det er sjovt. Ej, det er sjovt. Au, prøv at hele. Ej, det skal ikke jo. Ja, det er dig mod de fire der. Yeah. Og den der, den er bare lækker. Den smadrer alle mine mats. Ja, der. Nå. Nej. Oh my god. Ja, det er fuck, du danser. Oh my god. Yeah. P9, det er grenade launcher. Oh. Hvorfor 3? Åh, der er masser endnu. Hold da shit, der er hjulet. Ja. Look game. Ja, eller sådan, nu fik jeg kalder den. Det er Luke Jan Paul. Det er stadig lidt ødelagt for mig. Ja, det har det været længe for mig. Fuck, jeg fik et chok. Oh. Nå. Wait, hold da fighter den. Han har en lysvær også, okay. Kom nu. Nej, han når lige at ramme jorden før mig. Han har 30 HP. Okay, hvor er det? Jeg kan ikke se mange, de gør det. Luk ham. Væk med dig, kønne. What's this? Godt klart, Jed. Skide godt. Yeah, damn it. Very nice. Kaching. Very nice. Til biggest gamer moment. Jeg tror måske den ene så mig. Fuck. Og eller ikke. Yep. Wow. Hvordan fanden hvis han så lige det? Jeg elsker de der snemænd. Altså, det er bare det bedste nogensinde. Jeg er helt vild med dem. Og smadrer du bare festen. Skal jeg bare dø i den fest her? What the fest? Party pressure. Timber! Jo, der røg musikken også. Skide godt.
Så er festen så, forbi, drenge. Så kunne vi få noget ro. Okay. Nå, der fucker. Oh my god. Nej, det er løgn. Nej, de har haft en. Ja, jeg kan ikke plukke. Ja, det er løgn. Oh my. Ah, det er jo heldigt tidspunkt, vi simpelthen lige begynder at have det søvn på det her. Det er jo heldigt. For alt i verden spiller de. Tænk på, hvis det er, du dør ind i det spil, så dør du fucking ihjel. Det er voldsomt, synes jeg. Alle, nej, du dør ikke. Alle dem, du elsker, dør. Din hund dør. Din kat dør. Jeg har ikke fucking marsvin dør. Ja, det er lidt uheldigt, at jeg ikke har en kat eller en marsvin. Men jeg havde engang en marsvin. Men du får dem, og så dør de lige bagefter. Åh, nej. Ja, præcis. Ja, der er en eller anden af os. Mate. What are you doing? Han ramte 40. Ja. Hans mate kommer. Og det gør dem der også. Jeg har 1 TOP. Yeah. Yeah, jeg one shot. Det er også. Han er bokker, ham der. Ja, jeg prøvede at få en af dem der. For to. Ej, hvordan skyder de på dig? Jeg ved det ikke. Det gør ikke. Ej, fuck. Hvis du har taget ham deres våben og bare... Nej, ja, det kunne ikke nå alligevel. What? Den her strand sad fast i en af de der... sådan jordbunker ting. Det var, ja. Hvorfor fanden lander der også en derude? Ja. Yeah. Der er døde alle dem, vi godt kunne lide i køn. Og din kære, hun er dit marsvin. Og det er på grund af en retard, der lander derude. Det er det. Og det må man godt sige til folk, når et marsvin lige er dødt. Ja, det må man gerne. Ja, så må man godt være, så må man godt bruge grove ord. Vi kan bygge den ene inden. Ham her. Ja. Oh, jeg har også okay. En her. Han kan ikke se mig, fordi han står inde i husen. Han er jeg er fedt nok en... Jeg er fedt man, våben, mand. Jeg nåede, jeg døde lige efter. Jeg døde lige efter, jeg fik våben. Nice. Ja, jeg må godt lige komme ud. Nej, den ene her, så havde han. Oh, fake hitmarker. Han sniper simpelthen bare lige dig ind igennem. Nå, fake hitmarker, det er dejligt. En af laseret, han er nok. Nice. Bedste blume, jeg har fået den her nogensinde. Det er, hvad der går galt, Sakke. Nu tager jeg en drastisk beslutning. Du tager en anden farve, Lippa. Ja. Sådan. Jeg tager den lige i dag. Tager jeg. Hvad er det, den hedder? Den hedder Mace. Jeg tager den blå. Ja, jeg tager blå. Man har lidt lyst til at være med, ikke? Det har man, men man ved, så rammer man et skud. Åh, jeg har min lock-ups. Vi er med på ham dernede, er du klar? 3, 2, 1. Jeg rammer ikke en skud. Jeg har dobbelt dinget om. Skyder. Jeg rammer 0 skud. Don't laser os. I said don't. No. No. Det har vi ikke bedt noget om, det der. Nej. Vi hjælpede ham faktisk. Hjælpede ham, super. Hjælp ham. Vi hjælpede ham. Skide hjælpede. Skide god til hjælpet. Tak for hjælpene. Ja. Jeg er rigtig god til dansk. Det er helt vildt. Er de nok bedre loader den også? Det kunne man godt forestille sig. Hvad er det sådan her, hvad er det for eksempel, de skyder det noget? Han prøver at komme op i kinder mere, kunder. Lad være med at prøve at komme op i kinder. Han er cracked. I hvor bruger man dashegun ned under. Han er ramt på 30 hvid igen. Han død. Mine ord hedder sådan. Vent, de var alle som solo så. Nå, skide godt. Så skal du bare... Næh, de er jo to sammen måske. Ah. Håber, vi vinder med healer. Vi burde næsten... Altså, all in med lysfærd, men vi vil meget gerne vinde. Vi skal have nakket den ene også, altså lysfærd den sidste. Ja. Så jeg kan jo... Du har floppers. Jeg kan jo prøve at hoppe ned og så bare gå mok med lysværet. Jeg skal også gå mok med lysværet. Vi kan ikke kun være... Nej, det kan godt være, at vi ikke skal det. Ja. Det kan godt være, at du lige skal vinde en heal off. Ja, det kunne godt ske. Vi vil gerne have også noget af de søfte. Ja. Skal jeg op for mig og hoppe ned? Så jeg kan ramme den bare lidt. Det gør jeg. Jeg ramte den bagt. Ui! Ja da! Tæk dem væk to. Shum. Jeg kan lide det. Jeg kan endelig, for... altså var det det mest episke, vi skal vinde? Nej. Var det lige så dominerende, som vi havde håbet på? Kæmpe nej. Nej. Altså, jeg tror vi skal bare spille nogle flere games med lysværet generelt. Jeg tror det her griner at spille med. Det er lort, når det er, man kun har det ordentligt. Ja, yeah, og det med, man skal lande og... Altså de der skuffs beginnings, hvad fanden hedder det? Beginnings? Ja, yeah, for de der dumme stormtroopers der. Ja, det er det altså. Og hvis der bare lander et andet hold på nogle af dem der, så er man bare fucked. Ja. Ej, men vi fik et vindkønner, ved du hvad?
Den tager jeg i sig selv. Ja, GG eller noget. Big J. Oh my god.